Ja, så er vi kommet til, at vi skal ud af de bedste spillere på de forskellige positioner. Ja, Lars, jeg vil gerne bede dig om at sige, hvad du mener, der er den bedste målmand, forsvarer, midtbane og angriber. Over 12. Det er vel opgave. Ja. Kun jeg synes, ned på målmandsposten, der synes jeg, det er svært, fordi godt nok har jeg set mange kampe, men jeg har ikke set alle kampe. Altså jeg vil sige der hvor, man kan jo sige, at Gravvalds målmand har ikke lukket mange mål ind. Det kan være forsvaret, det kan være ham, men det er klart, at han vil være i billedet. Men en, som jeg synes har gjort en forskel på sit hold, det er Thorsøs målmand. Og især de kampe, vi har mødt. Rutineret målmand, ikke specielt stor, men han gør de rigtige ting og laver stort set ingen fejl. Så jeg vil nok vælge ham, hvis jeg skulle vælge. Ja. Og hvad så i forsvaret? Jamen så vil jeg vælge, det er ikke det der med navnet, men Hammel. Den midterforsvar, vi mødte den sidste, synes jeg gør det godt. Altså jeg ved godt, Hammel var inde i en periode, hvor der var han måske ikke berettigt sammen at holde til. Men jeg synes faktisk, at jeg, og især i sidste kamp, vi møder dem, bundrutineret, står de rigtige steder. Behøver ikke, han er ikke specielt hurtig, det behøver han ikke være, når han læser spil. God til at dirigere. Og du mener, at det er Thomas Bælum derved? Ja, det er Thomas Bælum, han spiller den hele sammen. Okay. Hvad må man finde forsvar? Og midtbanespilleren, hvad har du valgt der? Jamen der har jeg valgt, og det er så ud fra det offensive, der har jeg så valgt Patrick Hansen fra Ravvæl. Og som jeg også har sagt før, så synes jeg stadigvæk, han mangler noget, måske indstillingsmæssigt i perioder, og også disciplin. Men han kan så mange ting, når han ellers er på toppen, at han gør en forskel, når han spiller på sin top. Hvad med din egen Jakob Kjær? Han er ikke den bedste midtbane her i egen? Nej, det synes jeg ikke. Okay. Jo, jeg håber, han ser det. Nej, jeg synes ikke, han er, men han kan blive det på sigt. Ja. Og hvad med angriberne? Jamen der er kun en, altså, og jeg ved godt, at Nibor nede i Gravvald, han har scoret mange mål, men jeg synes ikke, altså Silkeborgs angriber, hold kæft. Altså vi løber rundt som Isbjørn Kajl, og han var alle vejen. Det var alle, du lige sætte navn på. Jesper Pedersen. Ja, det var helt vildt. Okay. Ja, men ham så med at passe på næste sæson. Det vidste vi godt. Carsten, hvem har du valgt på spørgsmål? Der har jeg valgt Hammels målmand. Ja. Som han gjorde os udelukkende ud fra den overbevisning af, at altså, de har stået godt defensivt på banen, Hammel. Det skal der ikke være nogen tvivl om. Og så er han bare solid, han er hurtig i feltet, han tager sig det, han skal tage sig. Og så synes jeg, at han udadtil udstråler, at han vil det her, og han har en tro på, at de andre vil komme ned mod Hammel, han skal nok lukke. Men hvad med Sip? Der er stået Per Christiansen på over 50. Er det ikke en præstation i sig selv? Det er prisværdigt, at en mand på den alder, han kan fortsætte. Men jeg synes trods alt, at hvis vi skal udvælge den bedste, så synes jeg, det må være ham. Bliver du ved, at du er 50? Det er ikke sikkert, det er senere fodbold. Så kommer jeg over. Og den bedste forsvarsspiller, hvem har du valgt der? Jamen, det er det centrale med forsvaret i ham. Ja. De står sgu godt, de er rutineret, og de er svære at tale med. Vi fik da, husk lov til at prøve også at presse dem lidt, men de finder jo tilbage til konceptet, og så står de der bare, og så er det altså bare ikke til at komme igennem den muren. Og midtbanen, er det overfor ham? Nej, det er det ikke. Det er Gravvæld, og det er Pastor Kansen. Ja. Jeg synes som sagt også, at han mangler nogle ting sådan, omkring sit fodboldspil, som sagtens kan blive bedre. Altså noget med, hvordan man måske takler tingene, der foregår inde på banen. Ja. Jeg synes, når det kører for Patrick, så er han knivskarp, og så er han så dygtig en fodboldspiller. Mm. Så hvis han bare koncentrerer sig mere om fodbolden, så synes jeg, det var vejen for. Og hvis I spørger tak Lennerup, hvad så? Så synes jeg, det er Nibor. Ja, han er en gift mand for os at møde. Der er ingen tvivl om, at Sif har gode anlægger, men jeg synes, at hver gang vi møder Nibor, så skaber han problemer for os. Og det har vi set både i foråret og i efteråret. Ham har vi rigtig, rigtig svært at gøre. Allan Jensen, målmand. Undskyld Hammels. Rigtig god attitude. Synes, han er god til at afvikle det. Komme hurtigt op til det, indvalg, der kommer meget hurtigt til at sætte spillet i gang. I lige kom her og sagde Hammel. Han er virkelig utrolig sikker og følger meget med i spillet. Så for mig ingen tvivl Hammels målmand. Ja, og forsvarsspiller. Jamen der har jeg så går jeg lidt den modsatte retning, fordi jeg vælger faktisk ikke nogen af de lidt ældre, måske rutinerede spillere. Jeg har valgt en spiller, som med hans alder faktisk udstråler en god form og rutine, og jeg synes, han er meget rolig. Han spiller frem af banen, hans stilninger. Kan du få navn på? Ja, det kan du godt. Det er forgangs Martin Sørensen. En ung spiller, det ved jeg godt, det er. Jeg siger ikke, at det skal være en rutineret spiller, men han har virkelig nogle kompetencer, jeg i hvert fald synes er rigtig gode. Ja. Så klart ham. Og hvad på midtbanen, hvem har valgt der?
Jamen, som anden valg, der havde jeg faktisk, hvis jeg siger det sådan, at Patrick Hansen, jeg bakker fuldstændig op, han har nogle mentale udfald. Men jeg har ikke set, jeg har set Vellev i foråret sidste år, og der kan jeg huske lidt om Jan Kær. Jakob Kær, undskyld. Ja, og der kan jeg godt huske ham lidt, og jeg har været nødt til at lære mig lidt med vores selvetræner, John Sørensen og Sif. Så er jeg foran tilbage. Han peger helt klart på Kær, så jeg vil også sige ham. Ja. Og hvad med helt foran, er det Jesper Pedersen eller? Nej, vil jeg vælger at passe meget ind med vores egne. Det gør jeg bare ikke, men jeg vil sige, at han ligger der i hvert fald i top 3 af dem, jeg vil vælge. Når man scorer 20 mål på 11 kampe, så ville det jo være logisk, at jeg skulle vælge ham. Men jeg vælger faktisk Christian Ihlbue, fordi jeg synes, han er komplet. Han arbejder måske lidt mere med vores egne, det håber jeg ikke, han ser og hører. Han arbejder lidt mere kontinuerligt, Christian Ihlbue, og jeg synes, han har teknisk set nogle flere strenge spil på. Han er umulig at holde, han er meget hurtig med bolden, scorer også med mål. Jeg er helt klar, Christian Ihlbue, meget komplet forespiller. Ja. Og så er vi kommet til årets hold, og man kan sige, Kjærsmed, du kan lov til at lægge ud med de bedste spillere her. Jamen, som målmand, der har jeg faktisk to, og jeg har været meget i tvivl. Jeg i princippet nævner ikke vores egen. Det vælger jeg altså fra, at vi er af, fordi jeg mener jo helt klart, at Søren Husted har været den spiller, der har afgjort kampe for os. Og ellers havde jeg Hamels målmand, som har stået en fantastisk sæson. Men lige nemt de to kampe med Hamel, der mener jeg, over i Hamel vinder vi 3-0. Der står Søren i en kanonkamp og redder 400 chancer, og vi scorer på 3 kontra. Så det gør forskellen. Jeg mener, at Søren har været den bedste målmand i turneringen. Mm. Forsvarsspiller, hvad tænker du? Jamen, der har jeg jo Vellevs centrale forsvar. Jeg tror, han anfører ham, ikke? Det kan være, at Jan Davs har lige lov til at... Ja. Siv Torsøs centrale. Torsøs centrale vinder. Ja, jeg tror, at det er jo været kunst, som du tænker på. Ja, lige nok. Jeg mener, han har styret dem, og ham og vi har haft tumme med at rende forbi. Okay. Han har spillet en stor sæson. Ja, og nu siger du, nævner på princippet ikke egne spillere, men Ivar Kolsberg, er han så på niveau med Thomas Spillet, eller hvad? Altså, jeg vil ikke kommentere på Thomas, fordi det er ikke mig til at bedømme ham. Okay. Midtbanespiller, hvem har du udvalgt? Ja, der har jeg Kær fra Vellev. Han er suveræn. Altså, godt overblik, god med bolden, og kommer altid fornuftigt af med den, og motiverende for hans holdspiller, medspiller, der er altså ikke noget. Men nu er der også en Jesper Munk, som jeg siger, som også kommer rigtig godt af på bolden osv. Der er måske lige 15 års alderforskel. Imponerende eller ikke, at en mand stadig med? Jo, jeg er imponerende over, at Munk er med hver gang. Altså, han er jo en arbejdshest uden lige. Men han har slet ikke samme fod med sig evner, som Vellev centralmænd har. Ja. Og hvad så helt front, hvem har du der? Jamen, der har jeg, hvad hedder han? Det var også et klub på, så kan jeg huske. Ja, men det er Jesper hos SCF. Ja, det er Pedersen. Altså, han scorer 20 mål, og han er svær at styre. Vi døjede meget med ham, specielt da vi spiller 3-3 med dem dernede. Han har jo ikke med mod os, da vi slår dem stort i gravvalget. Så han har været afgørende. Okay. Så lige, hvem har du udvalgt? Ja, de to målmænd har jeg valgt imellem. Min egen, ja. Steve Brandt, men det blev Gravvalds målmand, som Per han sagde, altså oppe i Hammel. Selvom jeg tror ikke engang, han kan huske det, at han fik 14 stemmer, så han blev ikke skudt på hospitalet. Og altså, vi taber kampen 3-0. Dem, der ser, ja, jeg synes, det var forrygt, men han pillede jo alt. Så det bliver ham, og for os egen vedkommende vil sige, jamen Sten kommer faktisk ny i gang, da vi møder Torsø i anden runde anden gang. Mm. Og så lukker han op, vel over mere eller mindre. Men jeg synes over hele sæsonen, så er det fortjent. Men nu, altså Arnold Sten, synes du, han havde været tvivlsom spilmæssigt op dertil? Fordi jeg blandt andet set en indslag fra Vellev, hvor han spiller derovre, der ser han noget tvivlsom. Ja, altså bliver oppasseret 21 gange i første runde. Ja. Vælger så heldigvis at lukke af. Mm. Men det bliver afvalget skive. Ja. Forsvarsmæssigt, der synes jeg, der var flere. Blandt andet kommer der et par stykker her fra forvangene, unge knægter, der kommer op og gør det virkelig godt. Ja. Der er selvfølgelig Jesper fra Vellev, meget spændende, utrolig spændende forsvarsspiller. Koldstrup fra Torsø, utrolig spændende, men
jeg går modsat med det, jeg tager sgu ind i min egen. Det bliver også stille reddet. Sidstiden er i orden. Midtbanespiller, er det jo en håndløn? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Patrick kunne jeg have nævnt. Absolut ikke i det. Synes stadigvæk, som der også er nogen, der siger, laver samtidig for lidt. Der er en Javkær. Fantastisk fodboldspiller. Men den person, som jeg synes har været vigtigst på midtbanen for sit hold, Michael Sørensen fra Torsø. Ja. Det er jo Jesper, som nok over, at han ikke er der med på vores mål. Den bedste anden, du har så der. Ja, men det, der var kun to, der kunne blive. Jesper fra Silkeborg, ja. Og så Nibue. Og Jesper, i hvert fald i de kampe, jeg så, havde en lang række, hvor han ikke var med, blandt andet med Gravball og også med os. Jeg tror, han havde en 3-4 kampe i træk, hvor han ikke var med. Og det har måske ikke kostet Silkeborg overrykken. Mm. Så det bliver Nibue, han giver ondt på os. Heldigvis kun i ham. Og så Jesper, dine udvalgte på det. Jamen, jeg kan godt høre, der er kamp om det, men jeg skal også være ærlig at sige, at de kampe, jeg har set mod ham, det synes jeg ikke, har været så dygtig til at give deres mål, man ret meget har lavet, så er svært at vurdere. Men en kamp, som jeg står frisk i min erindring, det var over i Vellev. Er det Kasper Aargaard? Kasper Aargaard redder nogle umulige redninger, synes jeg. Jeg har sjældent set sådan en mål med grundlæggende præstation, i hvert fald i en C3-kamp, og det har jeg at vælge. Mm. Ja. Og hvad så i forsvaret? Jeg er glad for, at folk nævner Nicolaj Koldestrup, så er jeg fri for det. Sten Revits, måske ud fra hans udstråling og hans engagement i sine egne medspillere. Altså, han er god til, synes jeg, verbalt og få sin midtbane op på mærke med sine forsvarskollegaer dernede også. Holder god styr på dem dernede, så det synes jeg, det er. Ja. Nu her i aften, hvis vi snakker lidt om, at nogle spillere som Patrick Hansen og Christian Nibor, om de ikke skulle søge udfordring på højt niveau. Din egen liv, der er koldt, som mange har nævnt om her i aften, skulle han ikke have brugt det, eller hvad? Nej, det synes jeg ikke, han skulle. Men han har jo potentiale til det. Nej. Han er bliver C3 spiller. Med mindre du rykker op, så kan jeg godt være bliver C2 spiller engang. Jo, selvfølgelig. Ingen tvivl om det. Altså, der kan du gå ind og pege på en del spillere uden tvivl. Og det ved Nicolaj også godt selv, og vi har også selv snakket med ham om det. Og der er så nogle uddannelsesmæssige årsager også til, at han trives super godt i Torsø lige nu. Han er en Torsø-dreng. Og jeg skal være den første også til at indrømme, at jeg har selv bedt ham om at prøve kræfter her i vinterpausen og på højere niveau. Fordi at jeg går også meget ud af, altså en ting er, at du har et hold på ansvarlig for, det er også super, det vil jeg også gerne, men jeg går også meget stadig ud i en spillers enkelte udvikling. Og en spiller som Nicolaj Koldestrup, jeg synes, det er en synd og skam, at han skal forblive på et godt serie 3 hold. Det kan han gøre igen om 4-5 år, hvis han har været ude at prøve. Så er det 20, som han er i to søger efter vinteren også? Ja, det er det ikke. Det er det ikke. Nej, så skal der gå en aftale lige. Okay. Og på midtbanen, hvem har du valgt der? Jamen, jeg er lægget at vælge dem, som giver en selv store problemer. Det var Patrick over for Gravvælde. Ja, god spiller. Ja. Det var meget kort helt. Andre, hvem har du valgt der? Det var ligesom hele aften, kan man sige. Jamen, den står på Jesper i Silkeborg eller Nibue i Gravvælde. Jamen, så synes jeg, nu har jeg nævnt en fra Gravvælde. Det må være nok, så synes jeg, at jeg tager Jesper. Men tæt løb, de er begge to vanvittigt dygtige. Helt sikkert. Ingen tvivl om det.